Løgstør er en by, der ligger ved Limfjorden. Og vi er omgivet af vand til 3 sider. Og jamen, det er en by på knap 5.000 indbyggere. Vi har grønne træer, grønne plæner, og så har vi også utrolig meget blåt vand. Eksempelvis har vi meget muslingefiskeri, og derfor er det også, at vi kalder os Muslingebyen. Bredgade er jo egentlig af de 2 hovedindfaldsveje til Løgstør. Der kører ca. 1200 lastbiler igennem Bredgade per døgn. Det er ca. 1 lastvogn i minuttet. Og ca. 9.600 køretøjer i det hele taget per døgn. Det er det første indtryk, folk de får af Løgstør. Så er det lidt kedeligt, at når man så kommer ind igennem Bredgade, så tænker man, hold da fast. Det er da vist en skodby, vi er kommet til her. Så derfor er det dejligt, at den bliver shinet op. Bredgade, den var gammel, og mange nedslidt hus og faldfærdige hus. Når husene de forfalder, så bliver det nogle dårlige lejere, man får. Det har erfaring for igennem mange år. Der er tomme lejligheder. Der er også tomme butiks hernede i Hovedgaden. Folk de flytter lidt fra Løgstør. Først og fremmest var det Bredgade, der fandt os, kan man sige, og vi sagde så ja til, at det var en god idé. Men Bredgade er velegnet, fordi det er for det første en meget lang gade. Man har meget lang udsnit af forskellige huse. Der har været muligt for at engagere en masse mennesker på én gang. Vi er over 100 huse her, og det er jo et kæmpe projekt i sig selv at skulle engagere så mange mennesker. Jamen, jeg synes jo, det var fedt, fordi jeg har lige købt hus, og jeg er ikke særlig gammel, så penge de rækker ikke så langt, så det er jo fedt, at man kunne få malet sit hus helt gratis. Jamen, den første gang, jeg hørte om det, der troede jeg, at det var en juk. Og så kom jeg hjem og sagde til min kone, og så sagde hun, det må du sgu ikke gå rundt og fortælle til nogen, fordi det kan ikke passe. Så jeg troede ikke rigtigt på det, men så kom det jo mere og mere frem, og så lige pludselig så blev det kaldt ind til det der borgermøde, og så var jeg klar over, at der var noget i gære. Meget trafikeret Bredgade her, der sker jo rigtig meget i den her gade. Og vi tænkte først, hold da op, det bliver lidt af et projekt at skulle male så mange huse og flytte rundt på stilladser og lifte og engagere folk og hele logistikken bagved, samtidig med at der kører busser og lastbiler og tung trafik gennem byen. Men det er gået over al forventning. Jeg synes, folk har været utroligt samarbejdsvillige og meget, meget søde og flinke og tålmodige, ikke mindst med, at når vi har kommet til at have spærret gaden af med lifte og stilladser, så har de ventet tålmodigt. Jeg kom til Løgstør. Det første, man får at vide i Løgstør, det er, at der er muslinger. Det er Muslingebyen, det hedder den. Og jeg går ned og kigger ved Limfjordsmuseet, og jeg så et smukt skib, som hed Nora. Den er her. Kommer ridende ind på den her kæmpe bølge af muslinger. Byen, der sejler ud og henter muslingerne. Så det er ligesom det, at jeg vil fange her. Det forestiller generationen af Løgstørs familie fiskere. Det her det er så bedstefar og hans søn og hans søn. Og de er alle 3 faktisk fiskegenerationen. De er i gang med at male med Sadolin-maling. Et Løgstør skilt til deres skib, deres fælles eje. Det er sådan, jeg ser Løgstør. Det er familiebyen. Jeg håber, det betyder, at de først og fremmest får nogle flere glade mennesker i Bredgade. Folk bliver glade og stolte af at bo i Bredgade og være en del af Bredgade. Og de synes, det er en flot gade med de flotte huse, de får her med masser af farver i. Og så håber jeg også, at de får en masse turisme til byen. Jeg tror folk de lægger sådan lidt mere mærke til, at det er blevet en pænere by, og måske folk hellere vil flytte hertil nu, hvor det er lidt mere indbydende, eller hvad man siger. Husen de skal være i orden, og lejligheden skal være i orden, så får man også nogle gode lejere. Ej, jeg synes, det er en succes.
det er pyntet godt på, det er trængt til. Og alle dem, jeg snakker med herude i Bredgade, de er tilfredse. Og det er jo, jeg snakker jo mange. Nu er jeg stolt af den, og jeg har også indtryk af, at beboerne er stolte og glade over det. Og har måske også socialt fundet lidt tættere sammen og kommet til at kende hinanden lidt mere ved det, at de nu har arbejdet sammen og været fælles om at male hinandens hus. Jeg synes, vi har fået vist omverdenen her, hvad man kan gøre med farver og enkle midler, og ikke mindst, hvad man kan gøre med samarbejde, hvis man bare hjælper hinanden. Hjælp til selvhjælp er ligesom ideen bag hele projektet, at vi med få midler kan løfte rigtig meget, hvis bare vi arbejder sammen og giver en hånd.